worst weapon in the game. From the innocent. The hammer. Men jeg har ikke engang nogen våben. Har du ikke? Der er ikke engang pistol i den der. Den har ingen skud, så nej. Der er en, jeg vil have en SMG. Ja, en SMG er okay. Okay, eller jeg vil sige, at jeg er det pistol i mit bombe. Nej, det skal da shotgun. Shotgun gør mest skade. Jeg så en 350. Jeg kan faktisk også høre en. Hvorfor kan jeg høre en kige? Nå, jeg kan høre det, fordi det sker. Jeg kan ikke fordi jeg ikke kommer til. Hvad var du gør du ikke så end du kan sprint? Crouch. Jamen man kan alt på samme tid. Hvor? Nå, det er et bilærdrop. Det er et bilærdrop. Hvis jeg var dig, ville jeg i hvert fald ikke kalde på det. Og det skal ikke være et heal. Lad os bare have en bro. Ja, jeg kan jo nemt mig derfor her. Så tager vi det der. Da. Mm. Ej, det er det ikke lige meget. Jeg kunne altså også kun se en. Hvor? Ja, der kommer en! Hvor? Der, han skulle hen på. Jeg kan godt se ham. Kan du ikke se ham? Der er to i fang. Jeg kan have
prøve at snipe dem. Ramte du med 29? Jeg nader. Jeg går ud. Tag den her båd her. This color is yellow, dude. Man, dude, it's cramped. De er ej. Der er stadig en der. Nu er han i hvert fald headshot snipet. Nej, det kan jeg ikke finde ud af sådan her. Og jeg har mange match. Der er 3 nu. Jeg kan bygge 50 ting. Der. Nu må du i hvert fald bygge lidt mere. Så det her. Der er en! Jeg tager en lov. Der er en der. Jeg kører ham ned. Han er i hvert fald død. Man bliver bare kigget ud af spillet. Man bliver altså ikke... Hold! Nå! Ja, der var nogen. Den ene er i hvert fald eksploderet lidt.